Undskyld, kører vi? I programserien Ude og Inde er vi en dag nået til knysten på Jyllands Frødryds knogle, nemlig Hirtshals. Som H.C. Andersen skrev allerede, da vi var børn. Hist for vejen slår en bugt, ligger der et hus og smukt. Og huset her, det er Hirtshals Museum, som Ude og Inde nu kigger indenfor i. Ude og Inde er nu nået indenfor i Hirtshals Museum, og nu vil vi gå udenfor. Og vi er nu på vej udenfor, hvor vi skal over og hilse på otumramte fiskere, som sidder og holder de gamle traditioner i kog, og holder gang i holdarbejdet herovre. Jeg ved, man arbejder med hængekøjer, jeg ved, man arbejder med gyngerum, og jeg ved, man arbejder med skibetog til børnene. Nu skal vi over og hilse på en af fiskerne, der sidder og netop har hele garnet frem. Goddag, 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 goddag. Og det var Mogens. Goddag. Og hvad var navn? Det var Svend. Svend, ja. Svend, hvad er det, de har gang i der? Jeg har gang i splejsning. Ja. Splejsning til en hængekøje. Og hvordan gør man det? Ja, først er der nogle der knytter, og så er der noget, der splejser. Og så må jeg montere til sidst. Og før vi ser sammen, så er der et helt sæde, når man lægger sin hængekøje igen. Ja, ja. Ja. Men det kan man lave for langt. Ja. Det er dernede, ja. Ja. Ja, der hører man de knyttende lyde, så hører godt ikke. Ja, ja. Så bruger vi sig også til gyngerne. Vi laver jo gynger også. Der er også gyngerproduktion. Ja, vi er nødt til at tyre med det her med gyngerne og karuseller. Ja. Så vi producerer sagtig kort. Men vi arbejder ikke på akkord, kan jeg forstå. Vi arbejder ikke på akkord, da. Goddag til den herre, som er sponsoreret af Randers Reb herovre, kan jeg se. Ja, det er Randers Reb. Hvad var? Ja. Er det Randers Reb, det der? Ja, det er. Nej, det er Neutellaver. Hvad er det, vi har på bordet her? For jeg kan se, det er fisk, forarbejdet på sin helt særlige måde. Ja, det er fiskfrikadeller. Og det er jord, ja. Fiskfrikadeller. Ja. Og det er nogen, vi selv har lavet. Så tager jeg frakken af. Og her står jeg i et gammelt skib. Og jeg står i den anden hånd med en gammel flaske, og så er spørgsmålet, hvordan får man et skib ned i en flaske? Og det spørgsmål kan vi få svaret på lige herude. Og jeg skal lige prøve på at komme ind her. Godt, og vi har en mand, der sidder herovre, der er ekspert i at få skibet ned i glas og flasker. Ja, man bliver jo nødt til at lægge masteren ned, så rejser dem op, når det kommer ind. Når de bliver fugtet godt her for ned, så kan man knække dem bare uden, at de knækker helt over. Det vil sige, at sådan et skib de har egentlig knækket master resten af sin levetid. Ja, det. Men når først det kommer ind, så det kan man kan ikke se, hvor det er, de har været knækket. Det. Nej, den er her lige til at få ud igen. Og her ser vi et af livets små mysterier spærret inde i en flaske. Mogens Mejland Madsen, Ude og Inde. Og vi stiller om til studiet.